Velkommen til din telefonsvarer. Antallet af nye beskeder er 2. Beskeden blev modtaget i dag. Klokken 11:24. Hej Line, det er Camilla. Du skal bare gå rundt på maven i 5 minutter, så får du 1000 kroner. Og der er ikke noget sex, som vi havde. Alle kvinder må gøre det. Du møder bare på Valdemarsgade nummer 73, første til venstre i aften kl. 21. Jeg bor selv helt gratis i en lejlighed ved at gøre det sådan en gang om ugen. Det er ret let. Og husk, at du skal have en ejendomsstripper på. Hallo. Hej. Hej. Kom indenfor. Jeg kommer bare lige med kjolen. Nå, jeg serverer den. Ja. Ja. Kom med ind. Ja, hvad så? Kan jeg holde det? Jo. Nej. Altså. Hvor er det godt? Hvor er det godt? Det er godt. Ja. Fed, ikke? Lige præcis det. Jeg fik bare den mærkeligste telefonbesked. Okay. Ja, det var en dame, som der troede, jeg var en eller anden Line. Og så sagde hun så, at hun havde sådan et jobtilbud til mig, hvor det var, at jeg kunne tjene 1000 kroner for at træde en mand på maven i 5 minutter. Ja. Ja, det var mega underligt. Seriøst? Ja! Det er klamt. Nej, okay. Gør det. Altså, udgiver, du kan jo bare udgive dig for at være Line. Egentlig. Ej, det. Jeg synes, du skal gøre det. Jeg kunne aldrig finde på. Jo, du kunne. Gør det. Jeg synes det. Jeg synes, du skal gøre det. Så tager vi i byen. Ja, i min nye kjole. Ja. Gør det. Det er 5 minutter. Line. Du skal høre det bare. Det bliver da fedt. Så skal vi i byen. Tak. Det bliver fantastisk. Det bliver herrefed. Hej. Thank you.
glad for, at du gad komme. Den er til dig. Du vil have en krone. Hvordan venter du på? Ja. Noget med at få de penge, eller hvad?